Godt nytår! I Aldi har vi et stort udvalg af vin. For eksempel vores italienske Asti, som er sød og let. Eller den spanske Olala, som er i den tørre ende. Vi har altid vores populære gourmet-serie og masser af snacks til bordet. Og husk, du kan hente morgenfred i Aldi fra kl. 10 nytårsdag. Hej og velkommen til Bilkas betjente slagteafdeling. Vi har simpelthen budet på årets nytårsmenu. Vi har for eksempel en kanadisk ribeye af Angus. Og vi har også den her flotte, afpudsede Chateaubriand af oksemørbrand. Og til sådan en helt klassisk oksemørbrad som denne her, så kunne det jo være lækkert med kartoffeltårn med en krydret kartoffelmos lige til at sætte i ovnen. Lidt grøntsager til skal vi også have. Asparges, som vi har liggende herovre med bacon omkring. Eller man kunne vælge denne her super lækre kartoffelgratin med bacon omkring. Vi elsker bacon. Og så kunne man lige shine den op med en lille svamp herovre. Hvad skal vi have af sovs til de her lækre menuer? Jamen, man skal da altid have bearnaise med til bøffen. Selvfølgelig skal vi have bearnaise. Hos Private Selection hjælper vi dig med vinen til nytår. Vinen til den fede fisk kunne fx være den her hvide Côte de Rhône, som har god fylde. Hvis du skal have mere fisk, så kunne det fx være vores Riesling fra Alsace. Rødvinen til dit oksekød skal helst have en del power, og det har vores Moulin Hassan. Eller det kan også være vores fadlavede Côte de Rhône. Til din velkomstdrink, eller til at skåle nytåret ind med, anbefaler vi vores Cremant d'Alsace. Godt nytår! Waves. Enjoy.